Er der nogen, der har forberedt noget til i dag? Ja, jamen jeg har taget et lille digt med. Ja, ej, hvor godt. Et digt, der ligesom skal symbolisere min kærlighed til det krukke, jeg skal lave til min farmor. Super godt. Vil I høre det? Er langt, eller hvor meget er det? Nej, det er ikke langt. Er det et par strofer? Claus, vi er rigtig glade for at se Bettina i dag. Tak. Så kommer der med det digt. Velkommen til Jagten på den gode historie. Vi laver lyddramaer, hvor alt kan ske. Historierne improviseres frem ud fra en tilfældig titel, og hvis der er flere scener, kan du skelne dem fra hinanden ved at lytte efter ordet skift. Nu skal du høre Snavset Plantemarked. God fornøjelse. Skulle Bettina, behøver du lige at tage den stol? Jeg har det bare bedst med at sidde med ryggen mod muren, og det synes jeg faktisk ikke er der er fire vægge. Altså, du kan vælge en anden mur at sidde. Det skal det være den her specifikke plads. Jamen, det er fordi, det er bedst her, fordi døren er lige der. Det ser rigtig godt ud. Det er et godt arbejde. Tak. Jeg synes også, jeg har drejet den rigtig flot. Jeg troede bare, at du var blevet informeret om, at jeg har brug for, at der lige bliver taget lidt hånd om mig. Ja, men jeg har jo indrettet din helt egen lille planteoase herover, hvor du sidder bag med gemt alle planterne. Det ser rigtig fint ud. Ja. Men det er bare, er det ikke Bettina, der kan bo derovre, fordi jeg plejer at sidde der. Bettina kan sagtens også. Jeg har bare vendet mig til at være her. Bettina, vil du have mulighed for at rykke over i planteoasen? Det kan jeg ikke, fordi den kan ikke rykkes. Jeg kan rykke den. Nej, så smadrer han den. Nej. Jo. Nej. Skift. Bettina, kan du lige hjælpe mig med krukken? Hvad? Det var bare fordi, jeg så, du virkede som om, du har ret godt styr på det herovre. Ja. Er den ikke flot? Jo, helt vildt. Du skal helst ikke røve ind. Nej, men hvordan får man hul i sin krukke? Hvor stor skal den være? Altså, din størrelse er da meget fed. Min størrelse? Ja, okay. Jamen, så tækker du bare din hånd knytnæv ned i midten af læret. Så sørger du for, mens du drejer med det. Ja, det er bare fordi, altså hvis du lige, altså min, den sidste gang jeg gjorde det, så at du kan godt se, at den er ikke, altså sådan, den bliver helt, den bliver ikke krullet sammen. Ja. Jeg ved bare ikke lige. Måske drejer du for hurtigt. Kan man godt det? Ja. Nå, okay. Jamen det, jeg er sgu helt ny. Er du sammen med Claus, eller hvad? Hvorfor skal jeg putte sammen med Claus? Jeg stiller dig bare et spørgsmål. Nå, okay. Det var ikke sådan. Det er kraftigt, men så går jeg ned til mig selv, kan jeg gøre med. Ja, men altså, hvorfor skal jeg lige pludselig putte ind i det snavs? Det gider jeg fandme ikke. Jeg går hen og spørger dig et stille og roligt spørgsmål om krukkerne. Undskyld, kan du få hul i krukken? Jeg troede... Ja eller nej? Jamen, jeg troede, du kom med en skjult agenda. Jeg troede, du ville sabotere min krukke. Undskyld. Hvad er der med den fucking krukke, mand? Men den skal jo ikke gå i stykker. Nej, men så slap af. Skift. Det er fandme ulækkert, det du har gjort. Jamen, jeg synes bare, den skulle tryktestes. Og det... Det gør man ved at skide ned i en krukke. Altså, if you hold that kind of liquid, it can hold everything, som jeg plejer at sige. Det er fandme klamt. Det er da en natpotte. Altså, hvad fanden er der galt i det? Jeg er nødt til at bede dig om at give hende en uforbeholden undskyldning og fjerne... Uforbeholden, simpelthen. Ekskrementer. Jeg kan ikke bare give hende en undskyldning. Den skal være uforbeholden. Du risikerer at blive fjernet fra det. Jeg er jo fuldstændig imod uforbeholdende undskyldninger, fordi det tror jeg ikke eksisterer i verden. Jeg tror ikke, at noget menneske kan give en uforbeholdende undskyldning. Undskyld, det er en vending, jeg har fra mine forældre. Nå, det spændende. Beklager jeg. Hvordan ser du stadig dem? Skift. Hjælper det ikke, Bettina, bare at tænke dig sådan her, at der skal jo alligevel gødning ned i på et eller andet tidspunkt? Du kan bare putte jord i. Ovenpå. Nu synes jeg, du slapper helt af derovre. Nå, jeg skal slappe af, Claus. Det synes jeg godt nok. Hvorfor det? Jamen, fordi man kan da ikke bare skide i folks krukke. Nej, det kan man nemlig ikke. Ved du hvad, hvis det var mig, der var blevet skidt i min vase. Ja, hvad så? Tak, Claus. Det er jo fuldstændig umuligt. Der var ikke glæde, hvordan jeg havde det. Der er ikke plads i den. Det kan man slet ikke, Claus. Jeg kan ikke skide i din vase. Skal vi ikke gå et andet sted hen? Madlavning. Ja. Kan jeg ikke så vaske op? Vil du vaske op? Det ville jo være perfekt. Lyttet til Snavset Plantemarked med Sara Joy Little, Anja Balslev Jensen, Michael Jes Bus og Anders Jensen Møller. Tak fordi du lyttede med.